Laura, har du en hund? Ja, det har jeg. Den er opskrift på hundekips, ikke? Er mega nem. Vil du hjælpe mig med at lave den? Selvfølgelig. De her godbidder er nogle perfekte snacks. Perfekte snacks til den firebindede ven. Skal hunden derhjemme forkæles, så er de her hjemmelavede hundegodbidder altså verdensklasse. De er super nemme at lave. Tager ingen tid, så det er bare om at komme og komme. Har du nogensinde lavet hundekiks før? Nej. Nej? Altså, det er jo næsten ligesom sådan en småkage. Ja, det er. Men. Far, ikke så lækkert. Der skal tun i. Så hernede, der har vi noget bouillon. Ja, det har vi. Og der skal noget tun ned. Ja. Og der skal også noget gulerod ned, når du er klar til det. Super. Hvad skal jeg gøre resten? Den kan fotografen spise. Vil du ikke lige røre det sammen? Jo. Ja, så finder jeg lige det andet, vi skal have med i. Som er? Vi skal have noget, fuldkornsvedmel. For at give den noget fiber. Hunde skal også have fiber. Ja. Og så noget hvedemel. Og så har vi også noget olie. Og så er vi faktisk næsten ved at være i mål. Hvilken hund er du har? Jeg har en bokser. En bokser? Ja. Og hvad hedder den? Hun hedder Luna. Ej, hedder hun Luna. Ja. Åh, hvor gammel er hun? Hun er 5. Okay, nu er jeg. Jeg giver 5'er. Okay, du får en 10'er, hvis du smager det på det der. Mener du det? Altså helt seriøst. Jeg giver dig en 10'er. Hvis du smager på gulerod og tun og bouillon. En 10'er. Det vil jeg godt gøre for 10 kroner. Okay, kom. Ej. Er det dårligt? Det er helt varmt. Det er vel fordi, at vi har det der varme bouillon i. Så du har aldrig nogensinde lavet godbidder til Luna? Nej, eller jo. Sådan lidt en hjemmeopskrift. Hvad har du lavet til hende? Det er bare sådan noget rasp og sådan noget æg og på en pande og med noget smør. Sådan noget det. Rasp og ja. Æg ja, og det... smør? På en pande? Ja, men det er jo bare... ja. Det lyder lidt nasty. Hun kunne godt lide det. Er det ikke flot? Prøv at se. Prøv jo. Nu lige at se det her kødben. Det er lidt skævt. Men. Kan man godt se det kødben? Ja. Den er flot. Men jeg foretrækker at bruge sådan en her sted for. Nej. Okay. Kom. Hvad siger hun? God hund, den her. Prøv lige, skal vi ikke lige gå i ovnen med dem her? Jo. Og så resten kan vi jo bare lige fortsætte med bagefter. Ja. Vi går i ovnen. Let's go. Okay. Må du smage? Nej, tak. Og de her hundekiks er super nemme og lækre at lave, så bare kom i gang. Jeg tror altså, Luna godt kan lide de her kødben. Ja, har du ikke taget hende med eller sådan noget? Jo, kan se Luna. Kan se. Hej, Luna. Se, hvad vi har lavet. Åh.